I denne film skal vi se nærmere på grammatisk kongruens. Grammatisk kongruens betyder, at udsangsledet, også kaldt for verballed og grundledet, der også bliver kaldt for subjektet, skal bøjes i overensstemmelse med hinanden. Hvis vores grundled er i ental, så skal vores udsangsled afspejle det. For eksempel, the cat eats mice med s på eat, fordi cat er entalsord. Hvis vores grundled er i flertal, så skal vores udsangsled selvfølgelig også afspejle det. For eksempel, the cats eat mice, uden s på eat, fordi cats nu er i flertal. Af til så indeholder grundet et and. Tim og Tom play chess. Tim og Tom udgør sammen grundet, som altså er i flertal. Derfor står udsagnsordet eller verbet play også i flertal uden s. Her er en god tommelfingerregel. Hvis man kan indsætte they i stedet for grundledet, så skal man bruge flertalsformen med udsangsordet, det vil sige uden s. Hvis man kan indsætte et, så skal man bruge entalsformen med s. Det var sådan den del, men der er nogle områder, hvor man kan komme i tvivl. Se med her. Nogle navnord de ender på s, men er ikke i flertal, selvom det ser sådan ud. Eksempler på det, det kunne være skolefag, såsom physics og ordet news. Begge navneord er i ental, så det skal det tilhørende udsangsord også være. Så derfor så kommer det til at hedde Physics is great, og news is interesting. Så er der nogle navneord, som er i flertal, selvom de ligner entalsord og ikke ender på flertals Her er et par eksempler. Mice, feet, teeth, police og people. Alle disse navneord de skal følges af udsangsordet i, i flertalsformen. For eksempel, the mice are big and fat. Endelig har vi mængdeangivelser i forhold til tid, penge og afstand. De betragtes alle som ental. Her er et par eksempler. Two hours feels like forever when you're bored. Ten thousand dollars is a lot of money. Forty-two point one nine five kilometers makes a marathon. Man skal tænke på det som en enkel mængde og huske at bruge et udsangsord i ental. Det er vigtigt at have styr på konkurrens på engelsk, så man får både sin udsangsled korrekt. Hvis du stadig er lidt i tvivl, så kan du se denne film igen, eller også kan du se en af de andre film, der handler om konkurrens. Og hvis du støder på et navnord, hvor du er i tvivl om det er ental eller flertal, så kan du altid slå det op i en ordbog.